Ej gutter, I skal snart i gang med jeres første video. Okay, så din mærkelige hund. Jeg vidste ikke, du kunne tale. Det kan da ikke blive der, Emil. Vi falder ned på et tidspunkt. Nej, nå. Hej alle sammen, velkommen tilbage til... Eller, man kan ikke sige velkommen tilbage, men velkommen til en video. Jeg er Emil, og det her er min ven Konrad. Og vi har startet en YouTube-kanal, som hedder Vi siger ikke allerede vidste det. Og vi laver videoer om noget skørt, vi snakker om. Stop med at hoppe. Ja, det er det. Nå, og Konrad, han er meget mærkelig. Det slår mig vildt meget. Hvorfor skal du også slå det? Det er sej. Klog. Hvorfor er det sej? Når man er klog, så slår man sig bare. Det er derfor, at du aldrig slår dig. Ja, det var nok lidt dumt sagt, fordi du næsten er stort. Nå, videre. Kom så. Op og hop. Nå. Og det er, at vi snakker om alt muligt tilfældigt. Det er ikke rigtig kommet. Jo, men en lille bitte smule mærkeligt, Emil. Det er for det første, iPad'en ryger ud til os. Ja, hej alle sammen. Ved I hvad, I kunne bare blive her. Det er smart. Og for det andet, der er der lige lidt problem. Hvad er det? Du siger, du har sagt, at du har at uploade en anden video. Ja, eller har du sagt? Du har oplevet. Ja, det var dig, der fandt det. Ja, jeg troede da ikke, du ville opdage. Nå, Videre til video. Det er måske en lille bitte smule sundt for jer, når I bare kan se en lille. Men ved I hvad, så kan I bare høre alt det her, mens I er ude og løbe måske 25 kilometer i timen. så det her det er sådan en lille radiokanal. Ja, sådan en lille radio. Men jeg har faktisk også en helt egen kanal, der hedder Michaela. Gå ind og subscribe og abonnere. Tak. Og selvfølgelig også abonnere den her kanal. Ja, hvis I ikke allerede har det. Et lille info på min kanal. En gang hed han FIFA-mester. Og han har kun uploadet en FIFA-video. Ja. Så det var en lidt mærkelig kanal engang. Men den er stadig mega fed. Ja. Mange af abonnenterne den her havde engang. Ja. Så undrer jeg nok over, hvad jeg mente med en gang. Og en gang var det her min helt egen kanal. Indtil jeg kom op med en meget fed idé om, at vi skulle lave sammen. Ja, og faktisk har jeg lavet en masse videoer. De gik bare ikke så godt. Det var lidt mærkelige videoer. Og siden da jeg optog dem, så begyndte jeg at stoppe midt i videoen. Ja, så jeg var nødt til at lave flere parts. Og det var lidt mærkeligt, at jeg læste en bog. For jeg begyndte jeg at blive ved med at læse, selvom videoen var stoppet. Det var bare sådan. Og så da jeg fandt ud af, at den var stoppet, så var jeg bare sådan, nej, det her det er ikke. Jeg kender du ikke det sådan. Nogle gange var i skolen, når vi skulle læse. Ja. Så læste vi sådan en mega sjov bog. Ja. Og så Og lige hvor man pludselig- bare skal stoppe eller sådan noget. Ja, og så er man bare sådan lige nødt til at lade spændende. Og så går det bare sådan 10.000 år, så vi må læse igen. Og så sidder vi bare der og bare sådan. Nå, hvad? Ja, og så gider man ikke bogen mere, fordi så kan man ikke huske, hvad der var sket sidst. Nej, derfor så låner man en ny bog. Og det er det der rip. Det bliver. Det var faktisk det samme som en gang, hvor jeg læste en bog. Ikke? Så en dag, hvor jeg skulle komme til at sove, så lagde jeg mig til at sove, ikke? Ja, det giver da mening. Og så efter, så aften efter, der havde jeg ikke læst den, fordi jeg synes, det blev lidt kedeligt. På grund af, at jeg havde glemt, hvad der skete i den. Og det var lidt random-agtigt. Det der kom ikke. Det er mig og Konrad, vi er rigtig gode til. Hey, og hvis I nu har været nogle gamle subscribers, som har set
se noget. Ja. Og det er det, der fik det. Nej, det var min iPad. Ej, jo. Det var endnu mere lort. Der var det sådan, der var det sådan. Jeg kan ikke grine. Det var fordi, at jeg sad, jeg kunne ikke finde ud af at downloade sådan et videocam, hvad man nu kalder det, på min computer, ikke? Så jeg sad der med min iPad i den ene hånd, og så sad jeg og styrede med musen med min anden hånd, så sad jeg bare der, og kunne ikke engang splette mig eller noget. Og så kørte jeg bare rundt. Ej, Konrad, kan du huske den der gang, hvor jeg spillede mega meget Dario? Ja. Det var, hvor alle bare havde hende. Og så en dag, så stoppede alle med det, men Jeppe, han spillede stadig. Shout out til Jeppe. Det gjorde jeg også. Ja. Jeg har aldrig kunnet lide at gøre. Har du aldrig kunnet lide at gøre? Det har jeg heller aldrig kunnet. Fordi jeg synes, det var så irriterende. Fordi iPad eller mobil, ikke? Deres app, det kunne man nemlig feed ind en side på banen, hvor man så, når man var splittet, så blev man faktisk den ene splittet mega stor, den anden mega lille. Så man havde en lille fordel, i stedet for at de var lige store, som man kunne blive af det. En, der var lige så stor som dig selv. Jeg hørte engang, hvad du sagde. Men jeg kan stadig ikke. Wow, det er faktisk meget fedt, vi har fundet en plads, hvor den ikke kan ligge. Og vi hopper her. Ui! Ej! Det er nok koldt, og lige vil sparke mig. Ja, altså, på den ene side har jeg en masse blade på min trampolin, og på den anden side er det bare helt rent. Så kunne man selv lave bombe, ikke? På der, hvor der var blade. Og så Har man ikke prøvet at fjerne alle bladene? det har jeg prøvet med en kost. Skal vi bare prøve det nu? Okay. Hurra! Ja, så nu kommer jeg ikke til at høre os hoppe så meget. Nej. Alligevel kan vi tale. Han har bare sådan samlet i en bunke. Emil, vi skal høre Det der lød som en kylling. Kan du huske den der kyllingesang der? Ja. Nej, ikke den der. Det er den samme. Okay. Emil, en gang i går, da Victor han var hjemme hos mig, tror jeg det var ham i går. Så lavede vi en kæmpe bunke med blade i går. Og det var over det hele. Og ved du hvad vi så gjorde med den bunke? Så lavede vi her. Ned i den. Nej, det var sammen med mig. Var det? Ja, jeg kan huske. Ja, så fløj vi bare sådan mega højt. Der var bare blade ud over det hele. Emil, jeg kom lige til at tænke på, at da vi gik i SFO og 0. klasse, ikke? Der kunne jeg finde ud af at skrige sådan rimelig højt som en pige, ikke? En pige. Bare fordi man er en pige, behøves man ikke. Men altså, det ved jeg. Det er bare noget, man kalder det. Ligesom dig. What? Det forstår jeg. Det kan jeg heller ikke mening. Okay, jeg kunne nok Hvad er med skrige. bladen? Nu kan jeg slet ikke skrige sådan. I hørte godt, hvordan jeg strækker. Det burde I gøre. For ellers er jeg nødt til at se flere gange. Det var lidt mærkeligt. Ej, Emil, jeg kom til at tænke på noget.